Velkommen til en introduktion til nye virksomhedsejere. Som nyopstartet virksomhed kan der være mange opgaver, pligter og regler, som du skal huske. I denne video kan du blive klogere på de vigtigste områder, så du bliver godt forberedt til opstarten af din nye virksomhed. Noget som det første du kan gøre, er at oprette en bankkonto til din nye virksomhed. Med en bankkonto til din virksomhed kan du håndtere virksomhedens ind- og udbetalinger. For at oprette en bankkonto skal du fremlægge personlig dokumentation i form af kopi af pas, sundhedskort og dokumentation af ejerskab af virksomheden. Ved at oprette en bankkonto kan du nemmere adskille din privatøkonomi med din virksomhedsøkonomi. Efter du har oprettet en ny bankkonto, kan du vælge denne konto som virksomhedens nemkonto. Alle virksomheder skal have en nemkonto. En nemkonto er den konto, hvor virksomheder kan få udbetalt deres tilgodehavende i form af overskydende skat, afgifter eller en leverandørfaktura. Skal du have oprettet et betalingskort til din virksomhed, er det også banken, der kan hjælpe dig med dette. Der findes forskellige muligheder inden for betalingskort til virksomheder. Kontakt derfor din bank for at høre om mulighederne. Hvis du skal oprette et lån til din virksomhed, vil banken have et krav om, at du skal stille personlig sikkerhed eller pant. Derudover vil banken formentlig kræve et budget, og at du skal oprette en bankkonto til virksomheden. Hvis du opretter en bankkonto til din virksomhed, skal du blandt andet bruge dit nye registrerings- og kontonummer til at indsætte på dine fakturaer. Så kan du opkræve betaling fra dine kunder, hvis du sender en faktura. En bank kan også rådgive dig om forskellige emner som investering, opsparing eller andre økonomiske spørgsmål. Husk, det er ikke noget krav for helt små virksomheder at oprette en bankkonto. Der kan du i stedet vælge at bruge din egen private konto som bankkonto. Du kan også registrere din private bankkonto som virksomheden nemkonto. Nogle banker kan dog kræve, at du opretter en selvstændig konto til din virksomhed, så du kan adskille din privat- og virksomhedsøkonomi. Nogle iværksættere kan med stor fordel anvende et IT-system til at hjælpe i hverdagen. Der findes mange forskellige IT-systemer til mange forskellige priser. Du skal dog være opmærksom på, at det ikke er noget krav at bruge digitale systemer. De kan dog være en stor hjælp for dig. En virksomhed, der sælger sine produkter over internettet, kan med fordel investere i en webshop. En webshop kan opsættes, så det automatisk kan håndtere salg, ordre og betalinger online. Prismæssigt behøver en webshop ikke være en dyr investering. En standard webshop-løsning kan købes for et mindre fast beløb om måneden. Som iværksætter er det vigtigt at have styr på alle indtægter og udgifter. Med et bogførings- eller regnskabssystem kan du registrere virksomhedens bilag og udregne årets overskud eller underskud. Økonomisystemer findes i alle prisklasser, men husk, det er vigtigt at vælge et system, der passer til netop din virksomhed. Du kan blive klogere på bogføring, regnskab og kontoplaner i vores anden video i gang med bogføring. Hvis du skal tjene penge som iværksætter, kræver det, at der kommer penge i kassen. En måde at opkræve betaling for dit arbejde er ved at udsende en faktura. De fleste økonomi- og regnskabssystemer kan hjælpe dig med at sende en faktura ud. Nogle iværksættere, for eksempel håndværkere, som elektrikere eller tømrer, skal registrere deres arbejdstid. Formålet med timeregistrering er, at man efterfølgende kan se, hvad deres arbejdstid er gået med, og derefter udarbejde en faktura for deres arbejde. Det er dog ikke et krav at styre arbejdstimerne igennem et IT-system. Hvis du skal udbetale løn til ansatte, er det en stor fordel at benytte et lønsystem til opgaven. Med et lønsystem overlader du en stor del af opgaven til lønsystemet. Du kan derfor spare tid og penge ved at benytte et godt lønsystem. Der findes flere forskellige lønsystemer til forskellige priser. Hvis du skal ansætte en eller flere medarbejdere i din virksomhed, er der en række områder, du skal være opmærksom på. Når du skal ansætte din første medarbejder, skal du først registrere din virksomhed som arbejdsgiver. Du kan ikke udbetale løn, før din virksomhed er registreret korrekt.
Stort set alle medarbejdere skal have en ansættelseskontrakt. Det er dit ansvar som arbejdsgiver at udarbejde en korrekt ansættelseskontrakt. I ansættelseskontrakten står alle de oplysninger, du skal bruge for at indberette løn. Som tidligere nævnt kan du med fordel bruge et lønsystem, når du skal udbetale løn. Et lønsystem kan hjælpe dig med indberetningen, udbetale løn og lave en lønseddel til alle dine medarbejdere. Husk, det er din pligt som arbejdsgiver at tegne en arbejdsskadeforsikring. Forsikringen skal dække, hvis din medarbejder kommer til skade under arbejdet. Som selvstændig iværksætter skal du betale skat lidt anderledes end en almindelig lønmodtager. Som almindelig lønmodtager skal man løbende betale af skat af den indkomst, man tjener. Det er arbejdsgivers pligt at tilbageholde en del af lønnen til skat. Hvis du er selvstændig og driver en privat ejet virksomhed, skal du i stedet betale B-skat. Modsat af skat opkræves B-skat i rater og betales løbende over et helt indkomstår. Når du skal udregne din skat for hele året, skal du først beregne virksomhedens overskud. Du finder overskuddet ved at fratrække alle udgifter fra indtægterne. Hvis du driver din virksomhed i selskabsform, det vil sige som et aktieselskab eller anpartsselskab, bliver du beskattet som en almindelig lønmodtager og skal afregne A-skat løbende. Det kan i nogle tilfælde være en god idé at kontakte en revisor eller få anden økonomisk rådgivning vedrørende skat som selvstændig. Du kan blive klogere på skat i vores video, Skat som selvstændig. Når du skal starte en ny virksomhed, er det vigtigt, at du prøver at udregne, om din virksomhed kan løbe rundt. Dette kan du gøre ved at udarbejde et budget. Det behøver ikke være svært at lave et budget, og der findes forskellige typer af budgetter. Først skal du prøve at klarlægge, hvad det koster at starte virksomheden op. Dette gøres ved hjælp af et etableringsbudget. Her klarlægges, hvor mange penge du skal bruge for at komme i gang med din virksomhed. Du kan også prøve at lave et budget for et helt år. Her skal du prøve at finde ud af, om din virksomhed kan køre rundt rent økonomisk. Dette kaldes for et driftsbudget. Det sidste og mest komplicerede budget er et likviditetsbudget. Her kan du prøve at udregne, hvor mange penge du skal have til rådighed for at drive din virksomhed. Hvis du vil vide mere om budgetter, kan du se vores video, Intro til budget. En af de vigtigste ting for iværksættere er at sikre, at der kommer løbende penge i kassen. Der findes flere metoder, hvorpå du kan modtage betaling for dit salg eller ydelser i virksomheden. Alt afhængig af hvilken type virksomhed du har, kan mulighederne for betaling også variere. Nogle virksomheder vælger at sende en faktura med aftalte betalingsbetingelser. Dette kunne for eksempel være en betalingsfrist på 14 dage. Hvis du driver en restaurant, café eller lignende, kan du modtage betaling med kontant, betalingskort eller MobilePay. Du skal blot have muligheden for at udskrive en kassebon på beløbet. Nogle virksomheder kan opkræve et depositum hos deres kunder. Et depositum er en forudbetaling og kan med fordel bruges, hvis du skal lave en større opgave for en kunde. Hvis du skal handle med offentlige virksomheder, skal du bruge et GLN eller EAN-nummer. GLN og EAN er et specifikt nummer, tilhørende en bestemt virksomhed. De fleste økonomisystemer kan sende en faktura til et GLN eller EAN-nummer. Uanset hvilken betalingsmetode du vælger til din virksomhed, skal du have dokumentation for dit salg samt dine indbetalinger. Når du skal opgøre virksomhedens overskud, skal du fratrække alle udgifter fra virksomhedens omsætning. Efter du har fundet virksomhedens overskud eller underskud, skal dette indberettes til Skattestyrelsen. Hvordan du skal beskattes af et eventuelt overskud, afhænger af hvilken virksomhedsform du har valgt. Som tidligere nævnt kan det være en rigtig god idé at styre virksomhedens økonomi i et økonomisystem. Når du skal lave dit regnskab og opgøre virksomhedens resultat, er det vigtigt, at du kan holde styr på alle virksomhedens bilag. Det er dit ansvar som ejer at registrere og opbevare virksomhedens bilag korrekt. Et bilag kan også kaldes en kvittering, hvorpå der ikke står flere oplysninger end beløb og hvad der er købt. Det er både virksomhedens salg og køb, du skal dokumentere.
Derfor er dine salgsfakturaer også vigtige at gemme. Både dine salgs- og købsbilag skal opbevares i 5 år. Det er en stor fordel at gemme bilag, kvitteringer og fakturer digitalt på en computer. Dette gør det lettere at opbevare og fylder meget mindre. Udbetaler du løn til dine ansatte, skal du også opbevare lønsedler og kontrakter i 5 år. Hvis du ikke gemmer dine bilag, kan du risikere, at Skattestyrelsen ikke vil give dig fradrag for dine omkostninger. Du kan derfor risikere at betale for meget i skat. I yderste konsekvens kan du risikere en bøde, hvis du ikke kan fremvise dokumentation for dine indtægter og udgifter. Som ny iværksætter kan du komme ud for at skulle indgå forskellige aftaler med kunder, leverandører, ansatte eller samarbejdspartnere. Som tidligere nævnt skal du lave en aftale, hvis du ansætter en ny medarbejder. Denne aftale kaldes også for en ansættelseskontrakt. En ansættelseskontrakt skal indeholde forskellige punkter, og i kontrakten er aftalt de vilkår, som gælder for arbejdsgiver og lønmodtager. Hvis du opretter en personlig ejet virksomhed sammen med en anden person, vil virksomheden være et interessentskab. I sådanne tilfælde er det en god idé at få oprettet en interessentskabskontrakt. En sådan kontrakt klarlægger, hvilke regler der gælder, hvis en af parterne vil udtræde af virksomheden, eller hvordan de forskellige ejere hæfter og bliver beskattet af overskud. Hvis din nye virksomhed indgår et samarbejde med en anden virksomhed, kan der med fordel oprettes en samarbejdsaftale. Denne aftale kan hjælpe med at fastlægge, hvem har ansvaret over forskellige opgaver. For eksempel kan det aftales, at man indgår et samarbejde om levering af arbejdstimer som underleverandør. Aftalen kan også kaldes for en leverandøraftale. Hvis din virksomhed leverer konsulentydelser til en anden virksomhed, for eksempel til et bestemt projekt, kan du med fordel indgå en konsulentaftale. Denne aftale specificerer, hvor mange timer du skal levere og til hvilken pris. Her kan du også aftale, hvilke opgaver der skal løses, og hvornår opgaven skal være færdig. Som nyopstartet virksomhed har du mulighed for at købe forskellige forsikringer. Hvis du har ansatte i din virksomhed, skal du huske at tegne en arbejdsskadeforsikring. En arbejdsskadeforsikring dækker, hvis en af dine ansatte kommer til skade under arbejdet. Det er et krav for alle arbejdsgivere at købe forsikringen. Har du en bil, scooter eller lignende i virksomheden, skal du huske at tegne en autoforsikring til denne. En autoforsikring kan dække både bil og eventuelle passagerer i bilen. Som selvstændig kan du købe en netbanksforsikring, som dækker, hvis din netbank er blevet hacket. En ansvarsforsikring dækker, hvis du eller dine ansatte udfører et arbejde hos en kunde, og der sker en ulykke. En ansvarsforsikring kan også dække, hvis virksomheden har solgt et defekt produkt, som forvolder skade. Derudover findes der også ulykkesforsikring, erhvervsrejseforsikring eller sundhedsforsikring. Alle virksomheder er forskellige. Nogle har brug for en bankkonto, nogle skal købe forsikringer, andre skal ansætte nye medarbejdere. Der er ikke nogen klar drejebog for, hvad du skal gøre, men gør, hvad der er bedst for din virksomhed. Husk, at du kan finde gratis skabeloner på vores hjemmeside. Har du spørgsmål eller har du brug for hjælp, er du altid velkommen til at kontakte os.